Hej og velkommen til den magiske julekalender. Jeg er blevet inviteret til julefrokost, og vi skal have nissehue på, men jeg glemte at købe en. Så nu er jeg i gang med at lave min egen. Så hvis I følger med, så kan I også lære, hvordan man laver sådan en. Man har et rødt tørklæde og et hvidt tørklæde, som sætter vi ind i hinanden. Og jeg har jo dem også, der hedder magi gør hverdagen lettere. Så man sætter det her, og så kører vi bare i cirkler. Så har vi et stykke nissehue. Så jeg er klar til at tage afsted. Ha' det dejligt, og glædelig jul.